Goddag og velkommen til denne video. Mit navn er Søren, og i dag der skal vi prøve noget lidt anderledes. Vi skal prøve at gøre rent som hygiejne tekniker i en alder af 40 år. Og lad os prøve at springe ud i det en gang. Som I nok kan fornemme på den her video, så mangler der noget. Og det er Jeppe. Jeppe, han er forsvundet. Så vi skal lige have gjort rent efter Jeppe. Jeg mener, vi skal bare lige have gjort det her rent. Der er godt nok en, der har lavet slæbespor, skal jeg love for. Så ja. Rengørings... Halløjsa, hvordan er det? Sådan der. Og vi har vores... Ups! Mobbe, lad os så komme i gang. Altså, det er typisk det her. Så kommer man væk. 2 sekunder. Så kommer den der åndssvage jyde hen og sviner det hele til. Jeppe. Jeg er altså ikke ved at bekende. Prøv at se her. Hvordan? Og så skal jeg rydde op efter dig. Det er du altså ikke ved at bekende. Og jeg vil ikke engang vide, hvad det her er. Er det dine lever? Det må vi lige få gjort noget ved. Ups. Som vi nok kan se, så er jeg ikke vant til det. Det er normalt Jeppes arbejde at rydde op efter sig selv. Men siden han... Siden han nu ikke kunne være her i dag, så er det jo mig, der bliver nødt til at tage det beskidte arbejde. For fanden, Jeppe. Op med det. Slip. Sådan der. Umti dumti. Ned med dig. Ja, ja, ja. Jeppe, Jeppe, Jeppe. Skåret ud i sommer. Fuck. Heyo. Hvad fanden foregår der? Stil den. Sådan der. Og op med dig også. Kom så. Det her, det vender jeg mig aldrig til. Aldrig, siger jeg. Jeppe, når du ser det her. Jeg hader dit arbejde. Det er sgu da ikke et opgave for en voksen mand. Så. Har vi fået det hele. Næsten. Er det her? Er det hvad jeg tror det er, Jeppe? Kan jeg sige, jeg har fundet Jeppes manddom. Så kan jeg bedre forstå, at han ikke er. Nå, den ryger med. Beklager, Jeppe. Nu må du sgu få dig en ny. Sådan der. Spank det vand. En mere. Sådan der. Det gider jeg altså ikke tage mere med. Så. Går vi over med det til forbrændingsanstalten. Vi kan finde den.
Jep, hvor er den henne? Ej. Jeppe. Jeppe. Hvor er du? Er det her, Jeppe? Jeg tror, det er her. Ah, yes. Kom her, Jeppe. Eller... Jeppe. Kom, Jeppe. Skal vi på grillen? Det er jo sommer. Ahaha. Ses, Jeppe. Bye bye. Godt. Resten, det må jeg sgu få en til at få... Få til at gøre rent. Jeg gider ikke mere nu. Nu har jeg fået ryddet Jeppe af vejen, og nu har jeg... hele YouTube-kanalen for mig selv. Wahaha. Skal vi lige kigge til Jeppe? Er der ikke mere tilbage? Jo, han er der. Eller hvad? Er den tomt? Ja. Det var ærgerligt, Jeppe. Ikke mere mandighed til dig. Prøv at give jer da lige lidt mere rod op efter. Hvad? Hvad? Og hvad så? Det er ikke mig, der slog ham ihjel, vel? Vi ses. Hej hej.